Så skal vi til at spille lidt her. Og kampen her, den. Undskyld. Jeg har til mål at få 10 kills den her gang. Så det satser vi der på, at vi kan få. Det vil jeg meget gerne have. Så mit mål i dag, 10 kills. Men nu må vi jo se, hvad den siger. Det er ligesom om, at... Ej. Ej, mand, jeg skulle ikke have gjort det så hurtigt. Sådan. Nå. Ej. Nå, vi tabte første omgang. Jeg må op på hesten igen. Nu må vi se. Vi kan i hvert fald lige prøve at se. Mit mål er stadig 10. Jeg har ingen kills. Lige nu. Så det gælder selvfølgelig bare om at lige at... Nej. Hvad sker der for mig? Det var ikke så godt. Der var jeg lige en anelse for hurtigt. Nå, jeg havde lige spillet en kamp, og der gik det faktisk meget godt. Men det var så også imod nogle andre. Men lad os lige se. Om jeg ikke lige kan få rodet bod på det her. Man bliver jo aldrig bedre, hvis ikke man forsøger. Nej. Det går da helt galt for vores hold her. Nå. Sådan der. Det gjorde det så ikke helt alligevel. Det var helt okay. Kamp nummer 3. Eller runde nummer 3. Der var ikke meget, jeg havde tilbage her. Runde nummer 3. Jeg har kun 0 kills. Mand, der løber lige ind i en bombe, mand. Kom så. Nå. Det første kills er i hus. Men det var ikke lige... Ej, hvor det går... Kun et kill. Hold da op, det går da vildt for sig. Det er nogen, der har prøvet det lidt før, tror jeg. Det er jeg som endda også, men jeg har ikke øvet mig så meget, må jeg alle tilstå. Men, er det ikke også lige meget? Vi skal have det sjovt. Hvis ikke du har subscribet, så gør det. Og du vil se endnu flere fede videoer med mig af alle mulige spil og vlog. Og ja, jeg har stadig kun et kill. Jeg skal have nogle flere. Der var det første, og vi skulle helst gerne have nogle flere i huset. Jeg så ham, men det var ikke nok. Øv. Vi skal jo bare beskytte de her to områder, hvor bomben den kan blive plantet. Problemet er bare, at de fleste af de her CT'er, de rusher bare afsted, for, i stedet for at beskytte ting. Og det er jo det, jeg har lært fra starten af. Men det er ikke altid, at det lykkes sådan der. Men nu prøver vi. Så må vi lige se, om der kommer nogen her. Beskyt den. Vi skal beskytte den. Hvis ikke der kommer nogen herhen, så får man jo ikke rigtig skudt nogen nu. Så bliver det jo lidt svært. Op.
Der er en tilbage. Vi vandt den her omgang. 0 kills. Øv. Jeg skal lige have sådan en. Vi må tage den her. Take it or leave it. Nej. Yes, man. Sådan der. 3-3 står den nu, og jeg har stadig den laveste. 2 kills. Nå. Vi må se. Jeg får den der, den der, den der. Yes, og så er det måske det, der skal til. Vi må prøve at se. Vi er der i hvert fald. Men problemet er bare, at jeg er højst sandsynligt for langsom til det her. Der er ikke meget tilbage af os. Hvor har vi dem henne? Jeg fik et kill, men han står også helt stille, mand. Ej. Jeg skal ikke op, jeg skal her. Der er for mange deroppe. Ej, mand. Det er ham, der plønger mig hver gang. Vi prøver det bare igen. Nu tager vi den simpelthen den anden vej. Det er... Ej! Så er det igen ham, der så står helt stille. Og så havde jeg ikke lige set ham den anden. Øvbøv. I bliver nakket. Bomb has been planted. Men subscribe til min kanal, så sker der ting og sager. Jo flere, jo bedre. Men, hvad er jeg oppe på? Jeg er oppe på 4. Og jeg er sgu oppe på 10. Yes, det var godt, mand. Sådan det er. Yes, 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 yes. Ej, jeg har kun noget skod nu. Nu må jeg tage sådan en. Spare lidt penge til næste omgang. Jeg fik en. Yes, mand. Sådan. Nej, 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 jeg skulle flytte bare. Ej, øvbøv. Yes, 9 runder af spillet. Jeg har kun 5 kills. Jeg har stadig muligheden. Hold nu, mand, det er der. Så gælder selvfølgelig bare om at... Ej, fik jeg. Jeg troede simpelthen, jeg fik ham. Skulle vi lige se det langsomme gengivelse. Jeg siger bare æver bæver. Troede de, jeg ville få dem. Men det gjorde jeg ikke. Sådan, og så har jeg ikke rigtig så meget. Ej, hvorfor nåede jeg ikke at flytte mig, mand? Det er jo en af grundene til, at man skal passe på de her områder, hvor man skal plante pumpen, i stedet for at rushe frem. Sådan. Og den der måske tage. Den. This is bandit country. Shoot everything that moves. Vi må se, om vi ikke lige kan få nogle flere kills. Vi må... Ej, kom nu. Passe på den her. Så skal vi se, om vi ikke kan blive stående her, og så lige passe på. Ej, nej, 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 nej. Måske kan det komme derovrefra. Så jeg lige kan få et kill. Eller to. Der er 4 tilbage.
Så det var meget godt med 4. Her er der en her. Nej, der var der ikke. Men vi vandt 6-6. Yes, og jeg har stadig kun 5 kills. Jeg mangler 5. Måske kun 2 runder tilbage, og så skal vi lige have... Kan jeg? Nej, det kan jeg ikke. Det er også spændende nok. Ej, nej, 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 der er ham igen. Der er smæk på drengen. Yes. Så skal vi lige have den sidste her, og jeg skal have 5 kill. Ej, så har jeg ikke rigtig noget, der gør det noget. Jeg skal have alt, hvad det kan trække. Jeg fik kun en. Jeg nåede op på 6. 6 kills. Ja, ja. Og hvis man kigger på de her skin, som de nu har. De forskellige her. Og jeg har ikke den eneste. Ikke i det her. Vi vandt. Så jeg nåede desværre ikke mit mål. Sikke noget øv. Men tak fordi du kiggede med. Og subscribe til min kanal. Så sker der ting og sager. Hej hej, op på gensyn.